Jeg tror, alle er klar over, at der er behov for ret store forandringer i den måde, vi bruger vores landskab på. Og vi har nogle ret store udfordringer, der skal løses med energianlæg, grundvandsbeskyttelse, fødevareproduktion osv. Men hvis vi ikke tænker multifunktionelt og skaber et rum for forhandling med lokalsamfundet og lodsejerne, så får vi også nogle meget store konfrontationer og en splittelse mellem land og by. Det er her, vi tilbyder en anden tilgang. Hvis man arbejder på den måde, vi har udviklet her, så ser det ud til, at man kan få tingene gennemført ved samtaler ved køkkenbordet, i stedet for at skulle trykke dem igen i en retssal. I høj grad så er det jo landbruget, der kommer til at skulle omlægge deres arealanvendelse eller afgive arealer, fordi landbruget sidder på en forholdsvis stor del af Danmarks areal. Der er ingen tvivl om, at der hvor man bruger den forhandlingsbaserede tilgang, som der udvikledes via Realdanias projekt, så kører jordfordelingsprojekterne perfekt. Og der er ikke én landmand, der har følt sig snydt eller bedraget, eller de er alle sammen glade for den proces, der har været, og glade for den grønne omstilling, der er ført til. Det betyder også rigtig meget for lokalsamfundet og for borgerne her i Danmark, at vi har adgang til landskabet. Det kan være svært at kapitalisere, hvad det egentlig betyder for f.eks. en landsby eller et område, at man har natur og adgang til natur. Tager man et solcelleanlæg eller et vindmølleprojekt, så er der rigtig mange penge i. Det er store kapitalinteresser, så nogle gange kan man jo godt frygte, at det lokalsamfund, der er rigtig glade for deres arealer, og som har stor nytte af, at deres børn kan komme derud og gå en tur med hunden, at det også en gang imellem bliver sortpær i det spil. Og så betyder det selvfølgelig også rigtig meget, at vi får taget hånd om biodiversiteten. Jamen, noget af det første, vi havde en aha-oplevelse omkring, det var den her sådan samlede, vidensbaserede tilgang til det konkrete landskabspotentialer. Vi er kommet ud og sagt, prøv at se her, der er alle de her udviklingspotentialer i jeres konkrete område. Og hvis vi parer de potentialer med samfundsønsker om en bestemt udvikling, hvad kan vi så skabe sammen? Det vil sige, at nu bliver det borgernes og virksomhedernes egne ønsker, der bliver det, der er driveren for de nationale mål. Og det er helt omvendt. Og det er der bare en fantastisk spændende energi i forhold til det der med, at man som borger skal tilpasse sig. Altså natur hænger uløseligt sammen med livskvalitet, og når man spørger danskerne, så er det jo en af de parametre, der er med til at hæve deres livskvalitet. Så det her handler i bund og grund også om, hvor godt det er at være dansker. Altså vi søger ikke kompromiser. Vi søger løsninger, hvor folk de oplever, at de faktisk får noget, der er bedre end det, de havde i går. De der værktøjer, som er skabt, det har bare rykket rigtig meget hos landmandens interesse i at gøre noget selv og være med i noget større. Så det kan jo være med til at højne den der befolkningens opbakning til nogle af de store projekter, som vi skal have gennemført. For eksempel den grønne omstilling. Det er jo en nødvendighed, at hvis vi skal skabe et landbrug i klimamæssig balance, hvis det er sådan, at vi skal få løst de store problemstillinger, vi har med klimatilpasning ved en lang række af vores år og dale, hvis vi skal få placeret de her energiøer, så bliver man simpelthen nødt til at kigge på en form for multifunktionel tilgang, fordi ellers bliver der alt for mange konflikter, og vi får ikke det potentiale udløst, der skal til. Så det, vi leverer her, det er anbefalinger og en forståelsesramme til regering, ministerier og Folketing, at sige, sådan her kunne man løse en af de meget store udfordringer ved Danmarks grønne omstilling.